Hvad så der alle sammen? I dag så er vi inde på Subora, som er en server, der hedder MaxPP. Og det er, og det er sammen med mig? Server. Ja, det er sammen med min lillebror. Ja, i dag skal vi bare hoppe med lidt gear ud på P'en. Du kan godt lige tage det her, Kasper. Hvis der så der. Godt så. Men tænker bare, at vi hopper ud. Lige her. Tænker jeg, vi skal ind med den her. De her sko. Det kan men vent, vent lille. Hvorfor skulle jeg have en god hjelm, men? Det ved jeg ikke, jeg har ikke noget godt, så det. Nå, men jeg tænker bare, vi hopper. Er I klar? Vi gør bare op, og så er det bare ud. Nej, hvad er du må ikke hoppe mig? Jeg tænker, at vi buer dem lidt, fordi at, folk er ikke ret gode herinde. Nå, det er ham her hjælperen. Ham tog jeg virkelig groft. Så det. Ham kan vi godt lige tage, ikke også? Altså, selvfølgelig, kan det vi, dig. Selvfølgelig kan vi tage dem alle her. De er alle sammen så dårlige jo, ikke? Altså, vi gapper bare lige hurtigt her. Så. Dam, dam, dam. Og så håber jeg, I kunne lide min thumbnail fra sidste video. Og det må jeg gerne lige skrive i kommentaren. Nej. Men det er en super, super fed server, så I kan bare ind på Super Awesome og skrive skråstreg server max pp. Og hvis nogen af jer ikke kender Super Awesomes IP, så kan I se den i beskrivelsen. Jeg kommer til at lægge IP'en. Så det bliver super fedt. Hvem skal vi gå på? Jeg vil gerne have en V1's. Det er lidt kedeligt ellers. Så jeg tænker, vi går på dem her. Ham her. Han ser meget alene ud. I kan se, at han er ikke ret god, vel? Men det er en meget fed server at sidde og øve sig på. Eller bare sidde og hygge sig på og pp lidt mod folk. Det er egentlig meget fedt. Det er ikke så svært igen at skaffe noget protection IV herinde og sådan noget. Fordi du kan bare samle det op. Folk de dropper deres IV og sådan noget herinde. Og jeg tror, hvis I lige kigger i chatten nu, så står der, at jeg hacker. Så det kan simpelthen godt være nu. Men jeg har det heldigvis på recording, at jeg ikke hacker, så det er jo meget heldigt. Det kan også være, at jeg simpelthen bliver SS'et lige, sådan set lige skal se min skærm. Så optager vi da bare det med, altså, hvordan de SS'er her på serveren. Det er fint. Og så kan det være, at det bliver en anden video. Det kan være, at jeg vil optage, eller det er sådan lidt trolless. Jeg hacker jo ikke sådan, men alligevel. Jeg har ikke hack på min computer. Det havde jeg på min gamle computer, da jeg sad og optog, men jeg brugte det bare ikke på noget tidspunkt. Som sådan. Det var sådan, der var lidt mindre. Jeg tror, jeg var 11 eller sådan noget, da jeg brugte det. Og nu er jeg så 13, så det er da helt utroligt, som ham her, han tror, jeg hacker. Han tør da i hvert fald ikke fight. Det er fordi, du er alt for god. Hvis I undrer over, hvad jeg gør for PP'en her, så er det bare, hvis I kigger op i mit højre hjørne på min keystyk, så kan I bare se det der. Nå, jeg tænker bare, vi prøver lige så stille at tage lidt uden for fighten her. Og bare tage ham her for eksempel. Han er ikke ret god. Men jeg håber i hvert fald, at vi joiner den her server. Den er super fed. Så ja. Jeg klipper lige hurtigt, så der kommer lidt mere action. Sådan alle sammen. Nu sælger jeg lige hurtigt min glass tears her. Så kan I se her. Det giver simpelthen 16 for... Du kan sælge 16 for 120 in-game. Men jeg fik simpelthen 37 der. Har du lidt godt svært eller sådan noget? Ja, jeg har et godt svært til dig. Hvis der, der ligger der. Godt så. Men jeg tænker bare lige, at vi gør det klar til at hoppe 2 sekunder. Så jumper vi simpelthen alle sammen. Nu går vi ud. Og så tæsker vi bare lige melde, altså. Det er no problem, altså. Nå, prøv at se, hvor dårlig han er, Kasper. Er vi enige om, folk er dårlige? Ja, normalt. Prøver jeg. Har jeg ikke flækket nogen herinde? Måske er det bare, fordi jeg ikke lægger mere. Ham der, han er også dårlig. Nå.
jeg kunne godt forestille mig, at folk de tror, jeg hacker en gang imellem. Fordi jeg var henne i går, og der blev jeg også beskyldt for hacket et par gange her. Der er mange, der siger, at jeg hacker henne, men alligevel. Heldigvis har jeg jo proof på, at jeg hacker, fordi jeg heller ikke hacker på min computer. Så det er meget. Og hvad fanden sker der her? Jeg tror nok ham. Han er dårlig. Ham der, han er også dårlig. Så vi tager bare lige dem alle her. Jeg kan faktisk personligt bedst lide, når det er, at du sætter folk i fire, fordi jeg føler, at du får bedre kombos af det. Så det kan vi se her. Men jeg, i går der nakkede jeg to, da de tog V-nummer, så det er meget nemt. Jeg må også gerne lige skrive, hvilke server jeg skal optage fra, hvis det er. Jeg godt kunne tænke jer. Åh, Simon, jeg har lige fået Kenopi. Oj, der ligger sgu da en nutshell. Det kunne jeg gøre. Åh, Simon, jeg har 5 nutshells. Nå. Der var en, der døde der. Simon, det er fordi, de ligger mig kendt OP. Nice. Okay, jeg skynder mig bare lige at tage en hjelm på, og så tænker jeg, at vi prøver at gap her. Jeg dør højst sandsynligt her, fordi de er 5. Ja, godt nok. Jeg klipper lige til, at der sker noget mere action. Nå, så er vi tilbage alle sammen, og jeg spurgte simpelthen lige i chatten, om vi ikke kunne få et kado til recording, og der sagde om den søde mødrejde der, ja, LGS godt. Så vi fik et fuldt kado, som man kan se, og det tænker jeg bare skal bruges, altså. Den har simpelthen punch 2, den her bue også, så jeg tænker bare, vi skal springe ud i det her. Og jeg skal lige gas. Hvor meget omkring her. Ja, vi hopper bare ud i det. Ham derovre tænker jeg godt, vi kan tage. Jeg tænker bare lige, vi laver punch bue der. Nå. Jeg tror faktisk, ham der er en hacker. Ja. Vi fik ham der. Nå, han hackede jo, så han blev blandet. Nå. Nå, blev han blandet? Ja. Jeg tror, vi flækkede ham, fordi vi er så gode. Nå, jeg tænker bare, vi tager din ham her. Der. Han er ikke så god igen her. Jeg tænker sagtens, vi kan vende det her spil. Og bare lige tæske alle hele problemet. Vi står og tog en her, så det er jo meget heldigt. Nej. Hvad fanden laver ham derovre? Ja, kom så. Beskyld mig for hack. Nå, Simon, jeg har lige 4. Goldene. Nej, nok. Ja, vi får ham her. 100% vi får ham her. Jeg har også 4 nutshells. Jeg fik bare kado-p. Ja, det har jeg også. Men det er fordi, i alt har jeg 9 nu. Åh, jeg dør her. Det var ærgerligt. Kasper, kommer du ikke lige spawn? Jo, jeg notcher bare lige mod. Jeg klipper lige, til vi laver en outro her. 2 sekunder. Så er vi tilbage alle sammen. Ja, jeg har simpelthen lige fået YouTube rank, så det er super, super fedt. Men jeg tænker bare lige, vi klipper igen til outroen. Sådan alle sammen, og tak fordi I så med på den her video. Det var super fedt, I gad så med. Og husk at gå ned og trykke på subscribe og like. Og så skriv gerne en kommentar med, hvad I gerne vil se. Farvel!